Har du prøvet at stå og tale med en ung kollega, som midt i samtalen pludselig tjekker en sms? Ligger der altid tablets fremme på bordet foran deltagerne til jeres møder? Og bliver du måske stadig en lille smule forarvet, når en kollega er på Facebook i arbejdstiden? Tja, en ny digital virkelighed har ramt dig. Og en helt særlig generation af mennesker er blevet voksne og er nu på vej ud på arbejdsmarkedet. De digitale indfødte. Altså dem, der har levet hele livet med internettet og mobiltelefonen. Og de er faktisk på mange måder anderledes. De mobile medier har gjort dem uafhængige af det fysiske sted. De behøver ikke længere at være sammen i samme rum for at være sammen. Men til gengæld er de blevet så meget desto mere forpligtede på tiden af den konstante og hurtige tilgængelighed. Man kan sige, at digitale indfødte simpelthen er de allerførste, der har levet hele livet med, at det er vigtigere at være til tide, end at være til stede. Derfor skal du til at dyrke det, jeg kalder til tideværende ledelse. Det betyder, at du skal fokusere på kvantiteten i din ledelse, ikke kvaliteten, mængden af feedback. Synlig og nærværende ledelse skabes ikke af velforberedte møder en til en, selv hvis du holder dem så ofte som en gang om ugen. Og årlige muser er fuldstændig meningsløse. Hvis du skal være nærværende i din ledelse, kræver det frekvens, ikke fortrolighed. Til tideværende ledelse betyder også en anden måde at motivere og fastholde på. Normalt tilbyder du måske din unge medarbejder, at hun om et halvt år kommer på et lederkursus. Om halvandet år er hun så teamleder. Om tre år er planen så, at hun er blevet mellemleder på et højere niveau. Problemet er bare, at hun sandsynligvis slet ikke regner med at være i din afdeling om tre år. Så det, du reelt siger til hende, er, at her har du en belønning, som du ikke får. Og det skaber det stik modsatte af fastholdelse og motivation. Ifølge Danmarks Statistik udgør digitale indfødte allerede nu over 10% af den danske arbejdsstyrke. Og om blot 5 år vil det være hver fjerde medarbejder. Så det er nu, du skal i gang med at dyrke til tideværende ledelse.